ja, alting er blevet så meget nemmere. Poul Skovgaard Larsen er 7. generation på Skovgården. Han har været økologisk svineavler siden januar 1997. Dyrenes velfærd har altid betydet meget for Poul, derfor skulle de på friland. Den fede lerjord gjorde imidlertid arbejde besværligt i den våde vinter. Tankerne startede for 6-7 år siden. Det regnede hele vinteren. Vi havde ikke en eneste frostdag. Hvor vi lå og kørte rundt i det her pløre. Evigt og altid. Og vi skulle strø rigtig meget den vinter også, fordi at, der var så vådt. Da vi flyttede grisene til vinterfoldene, vi kunne køre på de nye veje, vi lavede i 14 dage. Så måtte vi til at begynde at ligge og køre på tværs af foldene. Og hver gang vi passerede en tråd, så var det ud af traktoren, trække tråden op og køre hen til fodertrådet og foder og ind over en ny tråd og trække trådet op. Og det var simpelthen, det var forfærdeligt at komme igennem. Men det var også blevet efterfulgt af en sommer, så det her bliver vi altså nødt til at lave om på. Det kan vi ikke. Hvis det her skal fortsætte, så skal der ske et eller andet. Og der begyndte jeg at tænke noget i faste veje og sådan noget. Men så til et seminar på Kælø hørte Poul om energipil. Og så fangede jeg lige den der og sagde, det må da kunne bruges til et eller andet. Pil og grise og faste veje og noget. Og havde efterfølgende om aftenen en samtale med ham, men han troede ikke rigtig på, at det kunne lade sig gøre, men han synes måske, det var et forsøg værd. Derfor lavede man et forsøg med slagtesvin og pil på Foulum. Og det forsøg, det gik rimelig godt. Så derfor så plantede vi så 12 hektar til. Det gav hurtigt en forbedring. For det første så kunne vi køre på faste veje. Når vi stod ud af traktoren, så skulle vi ikke glide rundt i plører, og vi ikke 2 skridt frem og 1 tilbage. Det var en lettelse, bare det at fodre og vande uden lige. Det var den ene ting. En anden ting var, at hytterne har vi så sat ud til vejen. Så vi har lavet en ekstra låge i alle vores hytter. Så når vi skal have en so ind, så foregår det ude fra vejene. Vi skal slet ikke ud og køre pløret mere. Når vi skal have soen hjem, så lukker vi lågen op, og så jager vi dem hjem. Hele flokken på én gang. Så ja, alting er blevet så meget nemmere. For grisene betyder det også en forbedring af trivselen. Før var der kun mudderbadet til at køle en varm sommerdag. Nu kan de vælge mellem træernes skygge eller mudderbadet. De trækker ind og lægger sig i træerne. Vi ser stort set ikke søerne ude. Det er kun omkring fodringstid, så kommer de frem og tager sig i mudderbad også måske, men ellers så går de tilbage i skyggen og lægger sig. En yderligere økologisk gevinst er opsugningen af næringsstofferne fosfor og kvælstof, der ellers ville fortsætte ned i grundvandet. Grisene vælger selv at gøde tæt på piletræerne, hvor næringsstofferne kommer væksten til gode. Deres gødeadfærd, den er ude i pilene. Og det er så tydeligt her i den periode, hvor vi har hegnet fra. Der er gødningen, den ligger inde i nærheden af tråden. Simpelthen i en strive derinde, fordi de ikke kunne komme længere ind. Vi prøver nu at søge nogle penge til at få lavet nogle målinger, for at se, hvor meget nedsivning der er, kvælstof og fosfor specielt. For jeg tror faktisk, at der ikke er noget overhovedet. Jeg tror, at pilene de tager alt. Grisene går ikke bare uden for hytten, når de skal gøde. Nej, de går ud i pilene. De vil gerne være ude op af noget, når de gøder. Men der er også udfordringer. Sidst på vinteren, da der ikke var mere vegetation mellem træerne, der gik de meget hårdt til pilene. Ja. Og det var faktisk sådan lidt generelt. Et andet problem er, at søerne slæber mange afbidte grene med ind i hytterne for at fodre reden med dem. Og i foråret, da der begyndte at komme grønne blade på, så var der nogle enkelte søer, der fandt ud af at simpelthen sætte munden omkring grenen, og så bare lige trække alle bladene af. Men så har vi så også skilt fra, så vi har sat tråd op mellem, eller efter den første dobbeltrække. Der har vi sat tråd op for ikke, at de skulle gå ud i pilene, før de havde faret. Okay. Så vi har 8-14 dage der, hvor de kun havde den første dobbeltrække at gå i af træer. Så vi ikke fik udlagt pilene for det første, men også fordi der, når det er rigtig godt vejr, så er jeg op mod 90% af søerne, de ville gå ud og bygge red ude i pilene. Og så ville de lægge sig derude af fare. Det ville ræven være glad for, men det vil vi andre ikke. Når nu på grund af det der gnaveri i pilene, så har vi besluttet mig for, når vi kommer lidt længere frem, så begynder vi simpelthen at sortere ud i søerne. Dem, der er hårdest ved pilene, de bliver
de skal ud herfra. For der er stor forskel. Der er meget, meget stor forskel. Der er nogen, de rører dem overhovedet ikke. Og der er andre, de kan bare ikke lade være med at røre dem. Piletræerne skal jo så også høstes. Det er så meningen, at vi skal bruge pilene til flis. Og der forventer vi, at vi skal høste noget, der ligner hver fjerde, måske hver 5. år. Alt eftersom, hvor hurtigt de vokser, og hvor grove søerne er ved dem, hvor meget de knækker dem ned. Men jeg forventer, at vi kan gøre det hver 4. eller hver 5. år. Det vi kan sige nu, det er, at vi vil tage halvdelen det ene år, og så den anden halvdel efter det næste år. For vi kan ikke slippe gris ind på pilestykket umiddelbart efter. De skal have haft en vækstsæson, før vi kan sætte grisene tilbage på stykket. Så det betyder, at vi ikke kan bruge det til gris i en 3-4-5 måneder. Det bliver skåret helt ned ved jorden. Helt ned ved jorden. Poul er åben for nye idéer. Han forsøger sig også med poppeltræer og har foreløbig høstet nogle erfaringer. Ja, jeg har fået den erfaring, at man skal plante poplerne i 2-3 meters højde. Man skal ikke plante stiklinger, fordi at, ikke på økologisk område i hvert fald, for når vi ikke kan sprøjte, så de kommer simpelthen ikke op, fordi vi kan ikke køre og lave noget markarbejde, så længe de ikke er kommet op. Og så kommer ukrudtet, og så kan vi ikke finde dem. Så det har givet meget, meget, meget store problemer. Noget, der overraskede os lidt, det var, at der kom så meget græs. Da alt ukrudtet blev fjernet af grisene, så kom der græs. Så det var en positiv oplevelse. Så ja, alting er blevet så meget nemmere.